Hej og velkommen til endnu en video. Faktisk en ny video. I dag der vil jeg prøve at vise jer, hvordan det var for mig at starte min skuespillerkarriere, min dubbingkarriere. Den er ret nem, og jeg vil vise jer, hvad det skridt jeg tog. Så jeg håber, at I også kan udløbe jeres drøm, hvis I har en lignende, ligesom min. Så jeg håber, I nyder videoen. Okay, så det som jeg gjorde, nu har jeg allerede lavet en profil, for jeg har haft det i lang tid nu. Opret profil, skriver et navn, logger ind, så skal I oprette profilen. Den spørger om en masse ting. Spørger om dig og hvordan du er, hvad du har, om du har tidligere erfaring eller om noget helt andet. Så ja, den beder dig om at skrive en beskrivelse af dig selv. Og så beder den dig om et billede. Hvis du ikke har VIP, så kan du kun et billede. Og så beder den om fysisk info omkring dig. Og så erfaring. Og så hvad du er interesseret i at lave. Og lige en stemmeoptagelse, det er også kun til VIP, tror jeg. Men jeg fik en besked fra en fra DR Drama, som skrev til mig. Det er så lang tid siden. Jeg tænker, det er okay, så længe jeg ikke viser det her. Så har hun bare skrevet til mig, og jeg havde ikke kun mit ene billede op om min beskrivelse. Og så har hun skrevet, skal man stadigvæk få casting jobs, selvom man ikke har det største på sin profil. Jeg vil bare lige for at vise, hvad jeg har lavet indtil videre. Så det her er min profil lige nu. Elias, 19 år, Holbæk. Jeg har skrevet en ret lang beskrivelse af mig selv, og hvorfor at jeg har valgt at lave en profil, der står skuespiller, statist og content creator. Og så er der 3 billeder af mig. Det her har jeg tror for ikke så lang tid siden. Og så er der de 2 andre her. Skål ned, så er der alder, højde, vægt, øjenfarve, hårfarve, alt det der mærkeligt noget. Og så har vi en stemmeoptagelse her, som jeg tænker, at vi lige kan høre igennem. Hej, jeg hedder Elias, og jeg er 19 år gammel. Og her er der et lille udvalg af min stemme til dubbing. Kom nu, jeg ved vi kan klare det. Jeg ved godt det ser farligt ud, men vi står sammen om det her, ikke? Hvis vi bare holder sammen, kan vi overvinde alt. Hør her, jeg giver altså ikke op så let, og det skal du altså heller ikke gøre. Vi er et team, og et team vinder altid. Hahaha, din naiv tåbe. Tror du virkelig, du kan stoppe mig? Hele byen, nej, hele verdenen vil snart være min. Min. Jeg har ventet længe på det her. Se dig omkring. Intet kan redde dig nu. Ingen. Undtagen din egen frygt. Åh nej. Hvad har vi nu gjort? Jeg sagde jo, det var en dårlig idé at trykke på den røde knap. Og hvad sker der så? Nu sidder jeg fast med et kæmpestort slimmonster. Okay. Ingen panik. Ej, hvem prøver jeg at narre? Jeg panikker fuldt ud. Hej, vil du være min ven? Du må gerne få en del af min kage, men du må love, at du ikke spiser det hele. Jeg har nemlig gemt det største og bedste stykke til sidst. Det er min yndlings. Og hvis du vil, kan vi bygge en hule sammen bagefter. Så kan vi være venner for evigt. Tak for, at du tog dig tiden til at lytte til mig. Jeg håber, jeg kan se frem til et godt samarbejde. Jeg tænker, at det var det for den her ultrakorte video. Jeg vil bare vise, hvad jeg har gjort. Og måske det kan inspirere dig til, hvis du også vil noget lignende. Hvis du gerne vil være dubber, læg stemme eller statist, noget lignende, så gå på online casting. Og det her, det er ikke en reklame. Den har bare hjulpet mig meget. Det er det par dage efter jeg optog det sidste. Og jeg har fået mit første job. Så ja, I skal bruge det. Det hjælper. Og så har de en masse online kurser, som hjælper rigtig meget. Det hjælper i hvert fald mig med at forstå, hvad man skulle gøre. Og jeg fik, på min stemmeoptagelse, der skriver man bare et manuskript, som man har lyst til. Og så skal du bare løbe ind i karakteren, og så skal du bare indspille det. Og så sender du den afsted.
Og så det er ret nemt at lave en profil derinde. Jeg viste lige hurtigt, men de har også en AI, som stiller dig spørgsmål, og så skal du bare svare på de spørgsmål, og så laver den en beskrivelse til dig. Så det er super nemt at bruge, og jeg vil klart anbefale det. Og ja, jeg håber, I har det godt indtil vi ses næste gang. Og ja, hej.